jeg tror nærmest, at jeg fra første dag, eller hvad man siger, har haft en kreativ hjerne. Og der er ingen tvivl om, at mine forældre har haft et stort say i det i forhold til at få mig til at udvikle den. Så sådan fra, altså jeg kan huske, at jeg sidde i sådan et lille kammer med min far og opfundet ting. Og løst alverdens problemer. Og fundet ting på vejene og været virkelig sådan ud af boksen tænkende. Og måske ikke så puttet så meget i kasser. Det tror jeg faktisk, min baggrund og mit netværk og min familie har været ret gode til. Fordi jeg kommer egentlig ikke fra en særlig musikalsk baggrund. Der var en guitar, en spansk guitar hjemme stående over et hjørne et sted, og der var der også en DJ-pult, min bror han arbejdede på, og det var da også sjovt nok og sådan noget, men det var ikke sådan, der var ikke sådan noget musikteori eller uddannelse bag jer. Så det, på den måde har det faktisk aldrig været helt naturligt, at jeg sådan har sprunget ud i det at lave musik. Men til gengæld så har der været et eller andet inden i mig, der ikke har kunnet stoppe mig fra at udvikle den del af min hjerne. Og jeg kan faktisk også huske de der minder fra barndommen, hvor jeg har blandt andet sidder med min far og hører radio, som ligesom lyspunktet i det her lille mørke kammer, hvor vi sidder og finder ting og så videre. Ikke? Og der ville typisk være sådan noget som Kate Bush eller ABBA eller sådan et eller andet kørende. Og det var også kørende på vores LP eller vores pladespiller. Og i den forbindelse så har musik altid fyldt en stor del. Altså vi har danset og slået os løs til musikken. Og så er der så sket et eller andet undervejs. Jeg har også gået til noget kor i min forholdsvis tidlige barndom og danset en hel masse. Jeg har haft musikken sådan tæt på. Det har været en naturlig del af den udvikling, det var at vokse op i 90'erne og 0'erne. Og så kommer jeg på efterskole. Og det er sådan en musikalsk efterskole af en eller anden underlig grund, så havner jeg der. Og det kan jeg jo super godt lide, fordi der får man lov til at udvikle den del af sin hjerne, og man får lov til at udvikle sine kreative idéer, og der er faktisk ikke nogen begrænsninger. Og det tror jeg også, det er medvirkende til, at man jo får lov til at prøve ting af, og også i sin personlige udvikling osv. Så på min efterskole lærte jeg faktisk at spille guitar. Og jeg lærte lidt om det at stå på en scene, og lidt om det at synge. Det er rent sangteknisk, det har jeg faktisk aldrig helt lært før på det tidspunkt. Og efter det, så begyndte jeg så at synes, det var rigtig sjovt at skrive sange. Så der startede min sangskrivning, og det har været en sindssyg rejse siden dengang faktisk. Ikke så mange år efter, så bor jeg i sådan en lille bitte lejlighed for mig selv, og er desperat, og faktisk ikke helt vildt lykkelig, fordi jeg kan ikke udleve, jeg har ikke et netværk, jeg er jo ikke vokset op i det her netværk med musikmennesker og teorien omkring mig, så jeg aner faktisk ikke, hvor man skal starte henne. Og søger al min viden på nettet, og skriver samtidig sangen, og jeg skriver så en sang, jeg tænker, det her det der er en producer, der skal løfte, så jeg kan præsentere den og tage den med videre ud og måske også starte nogle samarbejder derfra. Og så finder jeg sådan en lokal producer, og vi producerer og indspiller min første sang nogensinde, der hedder Deadly Dancing. Og den lever i dag rent faktisk, og er ikke udgivet endnu, men det kommer den til at blive, og det er helt vildt stort for mig, fordi det er ligesom et holdepunkt eller et udgangspunkt for mig, da jeg startede med at skrive, og noget jeg er rigtig stolt af. Og derfra så åbnede der sig selvfølgelig også nogle veje, fordi når man har sådan et produceret nummer og nogle vokaler, der er indspillet, så er det lidt nemmere for folk at finde ud af, hvem er det egentlig, du er, når man så skal ud i den store verden og præsentere sig selv. Og så derfra så er jeg bare mødt de vildeste mennesker. Og for mig i den her branche, så det har egentlig været rigtig vigtigt for mig at finde nogle super loyale og loyale mennesker, jeg har ekstremt meget tillid til. Og jeg synes ikke, så nogle mennesker hænger på træerne, ikke fordi jeg som sådan er skeptisk i udgangspunktet, men mest fordi det er min erfaring fra, hvad jeg har hørt osv.
Så jeg er simpelthen så heldig, at jeg har mødt de mennesker. Jeg har mødt dem ret tilfældigt, men jeg har også knoklet ekstremt meget for nu dertil, hvor jeg udvidede mit netværk. Og man kan sige, det er jo nogle af de ting, der sker, eller der skal med til, at musikken får lov til at blomstre. Fordi den desperation og den ulykke, jeg nævnte før, den er også... altså den kan man blive ekstremt kreativ af, men på samme måde, så kan man også, når man så har nogen, der står bag en, blive vildt pushet og motiveret og udvikle på det drive, der egentlig er med til at gøre en til en kunstner, ikke? Og fortsætte og lade musikken leve på den måde. Så der føler jeg mig egentlig rimelig heldig, fordi det har ikke været givet på forhånd. Altså, der er ingen tvivl om, at nære relationer i ens liv kan påvirke en rigtig meget i ens personlige udvikling. Og også gør en ekstremt stor, også gør et ekstremt stort indtryk på en. Og der er ingen tvivl om, at sådan nogle ting og livets udvikling og erfaringer i livet, det er med til at inspirere mig og gør også, at men så bliver klogere som menneske. Og det putter jeg direkte ind i sangskrivningen, så nogle ting kan jo være ekstremt svære at bearbejde, hvis man bliver såret, eller man bliver vred, eller skuffet, eller man er forelsket, eller sådan et eller andet. Ikke? Så nogle følelser, eller man har lyst til at sige noget i verden. Ikke? Man ser nogen have det dårligt et andet sted. Man har lyst til at være en anden stemme. Det kan gøre ret stort indtryk på mig, at der er følelser omkring mig, og følelser i mig, som skal ud og fortælles og forhåbentlig inspirere andre. Fordi der, som oftest, så skriver jeg om min løsning også, i stedet for bare at vivle rundt i det der sådan lidt ulykke og desperation eller angst, eller hvad det nu kan være, der ligger nede i den der mørke, der nu er udgangspunktet for det, man skriver. Men det er der er ingen tvivl om, at altså nogle stærke følelser og nære relationer, det der er tæt på en, og det der er virkeligt, det er min virkelighed, har da sindssygt meget at sige for, hvad jeg vælger at skrive om. Nogle gange kan det optage mig rigtig meget, hvordan vi som mennesker udvikler os. Og jeg kan også blive meget optaget af det her med, at hvad jeg har lyst til, hvor jeg har lyst til, at vi skal hen som mennesker i forhold til at få kærligheden til at blomstre og hvad kan man sige, for at få alt det gode frem på en eller anden måde, uden at lyde som total helgen eller apostel eller et eller andet. Det er bare sådan, du ved, musikken og der, hvor musik og populær musik, popmusik bliver spillet, er jo en kæmpe platform for at nå ud med nogle meninger og holdninger eller inspiration og motivation til andre, der måske har oplevet noget eller det samme, eller har prøvet at sidde i en lignende situation i forhold til det, jeg synger om. Eller skriver om, ikke? Og der har jeg da, altså, min første single, jeg har udgivet, den handler jo om kærlighed, og handler også om det at være frustreret i det. Og man kan sige, der ligger en ambivalens i det med at elske noget så meget, at det er svært at stoppe. Men også, selvom, altså, det der med at elske noget så meget, at det er svært at stoppe med at gøre det, eller påføre sig selv en smerte i den forbindelse, fordi man rent faktisk har den her kærlighed. Det er super ambivalent, og jo et emne, der optager mig meget, fordi jeg tror, min verden og noget af det, jeg bliver rigtig meget inspireret af, er modsætninger og hvor modsætningsfyldte vi er som mennesker, altså. Og hvor vigtige modsætninger er. Altså sådan noget som, hvad var dagen, hvis ikke vi havde natten? Hvad var det så egentlig? Altså, hvad er godt humør, hvis ikke vi havde dårligt humør? Og det er noget, der optager mig ekstremt meget, de her sådan modsætninger og modstridende følelser eller aspekter. Eller poler, kan man sige. Ikke? Mm. Og det tror jeg, der findes lidt af i os alle, det der ambivalens. Så det er noget, det der faktisk inspirerer mig helt meget. Både i mig selv, men også i andre mennesker og i verden generelt. Ikke? Jamen, altså, jeg synes, det er forskelligt fra sang til sang. Altså, det er der ingen tvivl om. Altså, jeg synes virkelig, det er forskelligt. Handler det om kærlighed, er det jo én ting.
handler det om, hvordan vi skal slippe os selv løs og være i øjeblikket og i nuet, så er det jo en helt anden ting. Så man kan sige, hvis du ser udgangspunkt i min første single, som hedder Fair Bad Habit, så vil jeg helt klart sige, at det, jeg synes, lytterne skal tage med sig, det er den her legalisering af, at det er okay, at vi render rundt med sådan nogle modstridende følelser, og at det kan måske godt være, det føles mega godt i nuet, og så vær i det, og så acceptere, at der er masser, der har nogle andre holdninger til, hvordan det egentlig skal være. Men det giver dig så meget læring i sidste ende. Og det har man brug for, for at udvikle sig som person. Man kan ikke bare tage andres holdninger til sig, for så at leve sit liv på den måde, og være menneske på den måde. Altså man har brug for simpelthen at danse sin egen erfaring, og se tingene på sin egen måde, end at man har brug for at få serveret alle svar. Man har brug for, at man kan ikke opfinde livet på ny hver gang, altså, men man skal danse sine egne erfaringer, og ja, det tror jeg simpelthen er det vigtigste. Altså, det synes jeg virkelig er det er i hvert fald vigtigt for mig at sige lige i min første single. Så kan der være nogle andre ting, der er vigtige at sige nogle andre gange. Altså, men det der med, at det er okay at have det, som man har det, det skal nok gå over. Det er vigtigt. Det synes jeg. Originalt, internationalt og dybsindigt.